Jeg hedder Mathias, jeg er fra techsiden.dk. I dag vil jeg se lidt på fire forskellige cover til LG G2. Der er tre forskellige slags. Det hvide og det blå her, det er samme slags cover. Bare forskellige farver. Så har jeg en original quick window cover til G2. Samme original quick cover til G2. Hvis vi starter fra den, som jeg synes er den mest uinteressante side, så kan vi kigge på de her to covers. Til G2. Begge to det er jelly type covers, det vil sige at de ikke er i fast plast, men i blød plast, der kan forme sig ret let. Og det vil også sige, at de formentlig ikke beskytter telefonen helt lige så godt, hvis man taber den, som et cover i hård plast vil gøre. Til gengæld beskytter det ret godt mod diverse lommeridser, og det gør også, at både kameraet og knapperne de kommer lige lidt ned. Så det er svært at ridse for eksempel glasset her ved kameraet. Og det er stadigvæk ret let at finde knapperne. Og så ændrer det selvfølgelig også udseende på telefonen. Den her er egentlig ikke så markant igen, den blå farve. Men det gør da, at telefonen ser lidt anderledes ud. Hvis jeg prøver at tage det hvide cover på, så synes jeg, det giver telefonen et noget andet udseende end uden coveret. Så det er jo alt efter, om man kan lide det nye udseende, så kunne det være en grund til at købe det. Derudover så er det også en anden overflade, den her nubrede overflade, der er på siderne. Jeg ved ikke, hvor tydeligt man kan se det, men det kan give et lidt bedre greb, hvis man synes, at plastikken på G2 er lidt slippery. Det har jeg læst nogle steder på nettet, at der er nogen, der synes. Personligt så har jeg ikke noget problem med bare at holde G2 i hånden. Jeg synes ikke, den som sådan glider, og jeg har også lidt ved tryk på knapper osv. Men det er jo alt efter, hvad man er til. For nogen kunne det være en god idé at have sådan et blødt gel-type cover. Og så beskytter det som sagt også mod lommeridser. Og det gør også lige, at der lige er en meget lille ekstra kant her langs telefonen. Så hvis man lægger den nedad, så kommer den heller ikke direkte på glasset. Så der er en lille ekstra beskyttelse. Hvis man gerne vil have sin skærm lidt mere beskyttet, samtidig med at man kan bruge telefonen og se, hvad klokken er, besvare opkald uden at skulle fjerne flappen, så kunne quick window cover være en god idé. Jeg starter med at vise det originale, da jeg egentlig synes, det er dårlig kvalitet, og ikke som sådan er noget, jeg vil anbefale folk at købe. Det er samme slags blød gel type cover som de andre. Blot med en plok påklistret, sådan, ja, jeg ved ikke hvad for en stof det er, men i hvert fald et blødt stof, der er klistret på. Og man kan se her, at det reelt bare er klistret på. Og der vil man kunne se, når vi ser det originale, hvor det er en del af selve bagcoveret, at det her det er noget dårligere lavet. Også sådan en lille ting som magneten, der gør, at quick window coveret bliver aktiveret. Jeg ved ikke, hvor godt man kan se den. Det er den her runding, der er her. Det er også noget bedre lavet på den originale. Men det vigtigste er, om det virker. Jeg har faktisk ikke prøvet, om det virker tidligere, og det kan jeg faktisk se, at det gør det ikke. Det bliver ikke registreret, når man lukker den. Så det er faktisk spild af, jeg har givet 80 kroner for det. Det er penge ud af vinduet, hvis det ikke virker som quick window cover, så kan man lige så godt købe et, der dækker skærmen fuldstændig. Og det kan du få til billigere penge. Derudover så selve lukkemekanismen, kan man se, at den virker heller ikke specielt godt. Og det vil man kunne se, at det er noget bedre på det originale. Faktisk synes jeg, det her er utroligt dårlig kvalitet. Jeg har som sagt givet 80 kroner. Det her, der er givet ca. 15 kroner inklusive fragt. Sammen med det her billige cover. Og det vil jeg nok sige, det synes jeg da helt klart, det er værd, altså en 10-15 kroner. Og så bliver man beskyttet mod lommeridser, plus man får den her nubrede overflade, hvis man ikke kan lide at have den. Det kan jeg klart anbefale folk at købe, hvis de ikke kan lide den måde LG G2 ligger i hånden. Kan man investere i sådan lidt her, eller i et par stykker, som jeg har gjort. Det her, det vil jeg holde mig fra. Det virker simpelthen ikke. Og du risikerer også, at den her magnet, på den måde det er lavet, kan ødelægge din skærm. Så det er thumbs down herfra.
Hvis vi til gengæld kigger på det originale LG Quick Window Cover, så er det i noget bedre kvalitet. Quick Window Coveret får, eller kan man købe i forskellige farver. Der er både hvid og sådan her sort, som minder meget om i farven om det telefoner, de er. Det er en, så lige tager det her. Det er en lille smule mere gråt. Jeg ved ikke, hvor meget man kan fornemme det, men farven er ikke helt identisk. Men for mig gør det ikke noget. Den store forskel, udover at det her det virker i forhold til de andre covers, det er, at det er hård plastik, som skulle beskytte bedre, hvis man taber den. Men altså, om det kan redde en skærm, det ved jeg ikke. Det kan man da håbe på. Det giver i hvert fald en lidt mere beskyttet følelse. Derover så kan man også se, at det flugter noget bedre her langs kanterne. Og de andre, der er lavet huller til diverse indgange her rundt om. Og også heroppe er der lavet hul til IR-blaster osv. Hvorimod, hvis man kigger her, så er det i stedet for en lille fin kant her, som man næsten ikke kan se på kameraet. Og så er det øverste faktisk telefonen, man kan se. Og der nederste er også telefonen, man kan se. Så der er fuld adgang til ens jackstick og så videre. Jeg har endnu ikke med de andre covers haft problemer med, at der er plads til opladning. Til gengæld så har jeg problem med, at jeg ikke kunne tilslutte et stort jackstick, jeg har til mit surround sound derhjemme. Det vil sige, at jeg bliver nødt til at tage coveret af for at kunne høre musik. Det har jeg ikke haft problem med, når jeg har brugt det her. Og i modsætning til den anden, så hvis man dobbelttaber her, eller klikker bagpå, så kan man se, at det rent faktisk virker. Og du kan se, afspille musik, se hvad klokken er, se hvordan vejret er, og hvad klokken er. Og hvis man får et opkald, så kan man afvise opkaldet, eller tage opkaldet herfra. Og du kan også se, hvis du har en besked. Du kan ikke se, hvis du får en mail, så er notifikationslyset blink. Men det er også det. Og som man kan se, så virker dobbelttaget også til både at åbne og slukke det. Derudover, så hvis man kigger, så kan man ikke rigtig fornemme, hvor den samme magnet er her. Jeg nærstuderede et cover i en butik, og man kan godt, hvis man leder lidt, se, at der er en lille magnet. Men jeg kan faktisk ikke umiddelbart finde den lige her. Men det er jo også underordnet, for det virker. Og skifter automatisk, og lige snart du åbner den, skifter det også. Og det samme gør sig gældende her. Der er lige en lille forhøjning omkring kameraet og knapperne, så de er lidt mere beskyttet. Samtidig så er skærmen selvsagt også mere beskyttet, fordi der er den her flip, og det er noget blødt materiale, der er her på indersiden, som beskytter skærmen. Der er ikke noget plastik her, så det er reelt skærmen, så de to tommer, som der er hul her, de bliver ikke beskyttet. Men der er til gengæld lige den her par millimeters fordybning, der gør, at det er lidt mere beskyttet, end hvis der slet ikke var noget på skærmen. Jeg har dog ikke haft problemer med, at hverken den her, eller min Optimus G, eller nogle af de tidligere telefoner, jeg har haft efter Gorilla Glass kom frem, er blevet ridset på skærmen. Så jeg har faktisk ikke ment, det er nødvendigt at have hverken skærmbeskyttelse eller den her på. Til gengæld så er der et par fordele ved Quick Window Cover. Blandt andet, hvis man ikke har ur på, som jeg ellers har, og man ofte bruger telefonen til at se, hvad klokken er, så bruger det en hel del mindre strøm, at det kun er to tommer skærm, der bliver aktiveret. Derudover så kan man også se, om man har fået beskeder og så videre, og se, hvor mange man har fået, uden at skulle tænde alle 5,2 tommer skærm. Og man kan som sagt også svare, hvis telefonen ringer der, og slå alarmen fra, hvis man bruger alarmen, f.eks. når man skal vækkes om morgenen. Det var lige hurtig gennemgang af de forskellige typer covers. Og nu har jeg nævnt, at de her covers, de koster ca. 15 kroner. Og det her, det koster 75-80 kroner. Quick Window Cover, det koster i sort, kan man få det på internettet til 200 kroner. Og hvis man skal ned i en fysisk butik, så har jeg set, at TNC Butik, de har dem til 250. Og man kan også se dem på diverse hjemmesider, hvor de også ligger omkring 200-250. Plus minus. Alt efter om der er fragt eller ej, kan priserne også variere. Om det er inklusive fragt eller ej. Der er, ud over de nævnte farver,
ved jeg også rød og blå, og så er der også nogle andre, men det kan man se på LG's hjemmeside. Hvis I vil læse mere om LG G2 eller diverse covers, så skal I tjekke techcenter.dk ud, eller mathias.dk, eller mathias.dk.blogspot.com. Det var alt for nu.